En dag som dyrepasser i Givskud Zoo er aldrig som dagen før. Måske er det derfor, Willy Winding har været dyrepasser i 25 år. Vi har fulgt ham en arbejdsdag, har lige været med til at tælle løver og hilse på de fantastiske flamingoer. Nu er det jæveabernes tur. Willy har nemlig en aftale med formidlerne Malene Friis Hansen og Lone Høj Stuskjær. Jæveaberne skal have sig en sjov hængekøje og et badekar. Willy, et stykke badekar, hvad vil du bruge det til? Det vil vi prøve at sætte op inde ved jæveaberne nu her, og så se om jæveaberne bruger den til at bade lidt i og dykke i. Problemet med jæveaber er, at de skal have meget klar vand for at ville svømme i det og dykke i det. De dykker fint, hvis det er. Det er så derfor, de ikke vil bade i deres vand, for de har jo rigeligt med vand. Sådan de bruger jo vandet lidt derude på varme sommerdage, men det er altid kun op på det lavvandede område, hvor de kaster sig lidt ud i vandet og sådan noget. Men de svømmer ikke rigtig rundt i vandet, det gør de ikke. Og det er nok en eller anden naturlig instinkt, de har, fordi hvis de dykker og svømmer i grumset vand, jamen de ved så ikke, hvad der ligger af rovdyr dernede. De farlige rovdyr i Givskud Zoo er kæmpekarperne. De er helt ufarlige, men det synes jæveaberne ikke. Badekarret er vældig sjovt. Bader i det gør de nu ikke. Og hængekøjen taler næsten for sig selv. Den er rent faktisk så sjov, at den desværre ser sådan her ud efter en halv time.